Europaparlamentet er i øjeblikket ved at se nærmere på, hvordan man kan modernisere arbejdsmarkedslovgivningen i EU, så den kommer til at leve op til de udfordringer, vi står overfor i dag. Ole Christensen har været ordfører på vegne af den socialdemokratiske gruppe. Og Ole, kan du forklare os, hvorfor det er så vigtigt at modernisere arbejdsmarkedslovgivningen? Jamen, det er det jo nemlig for, som du selv siger, at vi skal kunne konkurrere i fremtiden. Og derfor er det utrolig vigtigt, at vi får løsnet lidt op for nogle af de stive systemer, der desværre er i nogle steder i Europa. Der har været sådan også snak om flexicurity og den danske model rundt omkring i Europa. Hvordan har dit indtryk været, at den er blevet modtaget i de andre lande? Jeg vil nok sige det sådan, at helt generelt så er flexicurity næsten ligestillet med, at vi skal have mere fleksibilitet på arbejdsmarkederne. Og det har arbejdsgiverne jo selvfølgelig benyttet i de sydeuropæiske og østeuropæiske lande. Og det har også været sådan, at arbejdstagerorganisationerne, de næsten ser det som om, at de skal have mindre sikkerhed i de her lande, hvis at de indfører flexicurity. Og det er jo slet ikke det handler om. Det handler om at finde den rette balance imellem fleksibilitet og sikkerhed for arbejdstagerne, og du finder den bedste måde at gøre det på. Bruger livslang uddannelse til at opkvalificere arbejdsstyrken igen, så vi kan konkurrere i fremtiden. Hvad har været det, som du har lagt mest vægt på i arbejdet med den her betænkning fra Arbejdsmarkedsudvalget? Det har simpelthen været at få den der balance imellem fleksibilitet og social sikkerhed. Det kan jo ikke nytte noget, at når vi ser en stor stigning i antallet af korttidskontrakter, ansatte, der arbejder som vikarer, som ikke har løn under sygdom, som ikke får pension, som ikke får løn under ferie og sådan noget, at de ikke har en eller anden social sikkerhed. Og derfor skal de selvfølgelig behandles på samme måde, som fastansatte er. Derudover er det selvfølgelig vigtigt, at vi styrker den sociale dialog imellem arbejdsgivere og arbejdstagere, og måske også nogle gange landets regeringer, således at de sammen finder ud af, hvordan de vil takle de her ting i fremtiden. Arbejdsmarkederne i EU er jo meget forskelligt skruet sammen. Hvordan har det været at skulle arbejde med det i betænkningen? Det har været rigtig spændende, fordi vi har jo 27 modeller i EU. Nogle lande bruger jo lovgivning i deres arbejde, andre bruger kollektive aftaler, som blandt andet Danmark. Og endelig er der nogen, der bruger et mix af begge to. Der er det meget vigtigt at understrege, at det skal man stadigvæk gøre. Det er hver enkelt land selv, der bestemmer, hvordan man vil tilrettelægge sin arbejdsmarkedslovgivning. Det, der så kommer, det er det her flexicurity-begreb. Det skal man så diskutere. Hvordan kan det så indføres, således at vi lever op til de udfordringer, som fremtiden stiller os. Hvad vil være dit vigtigste budskab, når du skal holde tale nede i salen om den her rapport? Jamen det er jo, at det her det handler ikke om, at der er arbejdsgivere, der skal have mere fleksibilitet, eller det er arbejdstagere, der skal have mere social sikkerhed. Det handler om, at vi behandler alle ordentligt, uanset om det er arbejdstagere eller det er arbejdsgivere. Så har vi en chance for at klare os i fremtiden. Den rapport, som Ole Christensen har været med til at udarbejde, skal diskuteres i Strasbourg i næste uge, og skal også afstemmes i næste uge i Strasbourg. Og det bliver spændende at se, hvad resultatet bliver. Tak, Ole.